Jamen, velkommen tilbage til endnu en fed Fortnite-video på Thunder-kanalen. Mit navn er Andreas, og i dag der skal vi simpelthen gå ind og spille det nye One-Shot Game Mode, som faktisk har været der før om rigtig mange gange, men vi skal simpelthen derind, og så skal vi gå ind, og så skal vi lolle lidt og se, hvad vi kan finde på. Jeg ved godt, at det er en gammel baggrund, det sagde I også i sidste video, jeg lagde op med Fortnite, at det var en gammel baggrund. Jeg skal nok lige få den opdateret. Ja, okay, så nemt var det ikke lige, så jeg gør det imellem videoerne. Men i hvert fald, så håber jeg, at du kommer til at kunne lide den her video, så bare husk at smide en masse likes, det vil jeg sætte pris på, og så lad os bare hoppe direkte ind i den her video. Hov, hvad var det bag mig? Hov, hvad var det foran mig? Hov, hvad var det, som var mig? Det var lige verdens bedste til at no-scope, fordi det er simpelthen det, vi skal i dag. Vi skal ind, og så skal vi no-scope en masse noobs, fordi... Okay, tro mig, jeg bliver nok den eneste, der bliver no-scoped, og den eneste noob, som kommer til at være inde i den her kamp. Men det er i hvert fald et nyt game mode, som vi skal prøve, som er One Shot. Det er altså også noget tid siden, at jeg har spillet spillet, så derfor så er der også sket noget på mappet, som jeg ikke har fået set. Vi har simpelthen et helt område her, vi har et område herover, og vi har et område derover. Det ligner bare powerplant, egentlig, hvis jeg skal være helt ærlig. Men det kan godt være, at det har ændret sig. Det får jeg nok at se på et eller andet tidspunkt. Nu må vi lige se nu. Der gælder det bare om, vi skal ned, så skal vi have de her snipers, og så skal vi simpelthen bare no-scope en hel masse enemies. Der er en masse enemies der. Lad os bare starte med dem, skal vi ikke det? Altså prøv at høre, hvis jeg dør som den første, så bliver jeg ked. Det er godt. Nej! Lad mig dog være, min ven. Crossbone. Det er min. Genial. Jamen så kom. Så derop, ikke? Prøv at se, så ramte de. Det kunne være legendarisk. Okay, vi skal bare ramme med den her. Sådan der, den rammer. Den ramte ikke. What? Er det seriøst? What? At jeg rammer? Ja tak! Crossbone er legendarisk! Nej! What? Det går da jeg fuldkommen med mok, det der. Altså, det er da crazy. Let's go. Lad os lige gøre det igen. For ham der måske. Nej, vent, hvad? Okay, den skyder altså også lidt spøjs nogle gange. Ej, sådan ordentligt at hoppe. Nej! Han bliver pickaxe! Nej, så får ham den anden. Oh, nej. Det er ikke en god ting. Det er ikke... Vent, blev jeg lige ramt der? Ja, tak! Det er crossbowen, der er for vildt. Let's go. Nej. Han har også en... Eller hvad? Hvad har han? Nej, vent, hvad? Nej, kom nu. Nej, det er ikke godt. Det er ikke godt. Nej, kom nu. Så ram dog. Ja, tak. Nej. Ej, det er ikke godt, det der. Ja, tak! Hvor er det vildt! Hvor er det legendarisk, altså! Hvor er det fantastisk! Hvor er det sindssygt! Hvor jeg dog kan lide det! Og hvor vi lige skal passe på her. Altså, jeg behøver næsten ikke andet end den her crossbow der. Vi har allerede fået 6 mennesker. hvor er det genialt. Prøv lige at tænke på, hvis ham der, han har stået stille lidt tid. Hvor er det legendarisk, mand. Hvad var det, jeg sagde? Bare kom, mine venner. Vent. Ham der, han kommer til at dræbe mig. 100. Jeg kan se ham der. What? Ham der, han er der. Nej, det var også godt. Det var selvfølgelig også heldigt, han havde sådan en. Det havde jeg også. Hvorfor vidste jeg, han der kom til at dræbe mig? Ej, vi var ellers bare on fire, mand. Okay, der var en, som landede lige under mig. Så kan vi lige prøve at se, om vi ikke kan dræbe ham. Nå. Er det du vil? Okay. Først får vi lige ham der. Ja, tak. Og så får vi lige... nej. Ikke godt. Slet ikke godt. Faktisk meget skidt. Rigtig skidt. Tag den der. Nej, hvor er det uheldigt. På mange måder. Ja, tak. Det var ikke uheldigt. Det var bare godt. Det er bare godt. Nu prøver vi lige at se, om den her skulle være bedre. Okay, den kan skyde hurtigt i hvert fald. Men så bruger vi også... Vi bruger utrolig mange skud, så jeg tænker, man kun lige skal bruge den, hvis man har mange skud.
Og der ligger skud der jo. Dem skulle jeg jo have haft. Jeg havde ikke flere skud, og så får han mig. Jeg tænker mig ikke om, mand. Yes, en crossbow. Let's go. Lad os lige prøve at se, om vi ikke kan få... skuddene herinde. Wow! Ja, tak! Crossbowen er genial! Altså, det er den der virkelig. Den har jeg ikke set før. En legendary. Er det en hunting rifle, den der? Det er da ret vildt. Der står en lige der. Nej! Kommer du? Nej! Så er han bare den hurtigste monster nogensinde! Jeg havde en crossbow! Og så alligevel så overvinder han mig. Goddammit! Vi har fået en masse skud. Vi har en okay gun. Der er nogen, der prøver at skudde efter mig. Altså. Og der. Oh, ja tak! Altså, kunne man blive vildere? Nej, han har en crossbow. Han døde. Han døde med den legendariske crossbow. Lad os lige få den der crossbow der. Hvor blev han af, ham der? Han dræbte crossbowmanden, så han er sikkert god. Men så kom, hvor blev I af alle sammen? Er I der? Nå, der. Og crossbow time! Ikke mere crossbow time. Okay, vi skal lige lade. Kom nu, ej kom nu. Det kan du ikke mene, crossbow. Kom nu, crossbow. Nej, crossbow. Du snød mig, man. Ej, han har crossbow. Ja, okay. Nu lander jeg her. Og så vinder vi. Så får vi... Hvor blev du af? Kom her. Bang, bang, bang. Oh! Det kommer som en overraskelse, hver gang jeg rammer. Nå, man kan også, ja. Ej. Ej! Giv mig den der. No. Lad være. Ej, hvor far! Psykopat! Jeg er lidt dårlig på. Ja, tak. Okay, så man skal faktisk markere sådan rimelig langt foran. Tror jeg godt, jeg kan. Okay, ikke så langt foran. Bare lidt. Og en bagved dig, mate. Ham der, han er god. Jeg er dårlig. Vi lander simpelthen på en crossbow. Nu er det her spil, det er vundet. Så kom... Jeg har faktisk ikke lyst. Det kunne godt være, at jeg bare skulle skride, egentlig. Den er der. Oh, no! Åh, oh, hvor er det sindssygt! Nice. Oh, der er en til. Vi gør det samme. Hvor var det, jeg hoppede på den der? Nej, nu kan jeg ikke se dig, Malte. Nej. Jeg orker det ikke. Oh, det kunne være. Double crossbow. Let's go. Kom nu. Der må være et eller andet skud, der rammer jo. Oh no. Jeg prøvede det bare. Så kigger han på mig en gang, og så dør jeg. Ej, jeg giver det mere, mand. De er alt for gode. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Hvis du kunne lide den her video, så bare husk at kvæle den like-knap, ligesom du plejer. Så den bliver helt... blå i hovedet. Det vil jeg i hvert fald sætte rigtig stor pris på. Og hvis du ikke har trykket på subscribe-knappen, så må du meget gerne gøre det, min ven. Fordi det vil jeg nemlig også sætte rigtig stor pris på. Men der er gerne at gøre, at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej.